Nå, hej folks. Jeg er folks. Jeg er i hvert fald oppe i centret her i Hillerød, og jeg skal i hvert fald hindret. Og så er der også, jeg ved det ikke, seriøst, nej, vi er i hvert fald oppe og gå, altså jeg er i hvert fald oppe på vej til midtcenteret her indgang, og ja, vi ses der. Ja, folkens, så er jeg på vej, jeg er halvvejs nu, og jeg er forbi alle de her butikker, så jeg er halvvejs. Ja, folkens. Jeg er i hvert fald herude ved en synoptik, men det er åbenbart ikke der, fordi at jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, det er synoptik, så ja. Så folks, det her, det er nogle lessons, hvad sker nu her. Ja, folks, jeg kan bare prøve nogle briller lige nu. Jeg ved ikke, hvad lige nu, men jeg kan godt lide. Og jeg har en brille af lige nu, så jeg står bare her med nogle briller. Jeg har minus et eller andet, fordi jeg er nærsynet nemlig. Så ja, ved du, hvad jeg mener? Så det er nogle briller, som ja, som jeg skulle tjekke. Vi sendte folks. Og faktisk, det jeg skulle i dag, det var, at jeg skulle hente nogle briller. Og de her briller, det er fordi, jeg er lidt nærsynet. Du må godt være lige glad. Så ja. Nå, men folks, nu står jeg her, og nu er jeg hjemme igen. Jeg har fået test.